Så er vi nede ved huset Nora Emmeboda ved Simlungsdalen og Vrå i Ljungby Kommune. Den cirka 120 km fra Helsingborg. Og med den her fantastiske søbeliggenhed. Og en lille halvø med udsigtsposten. Der er separat klip derudefra og ude fra søen. Så går vi lige hen og kigger på. Der går en elledning der, som man kan se. Men det er ikke nogen stærk strømsledning. Det er bare en ganske almindelig strømledning. Og det skal der jo til, når vi har strøm i huset. Grunden er 9.700 kvadratmeter, lige godt og vel. Altså en lille hektar eller to tønder land. Så der er, hvad man skal bruge, der er plads. Indkørslen der. En enkelt nabo mellem træerne, som man ikke kan se herfra. Og et hus. Der er et fritidshus fra 1974 til at starte med. Den ene del her. Og så er det bygget til omkring 2003 med en vinkel mere. Så det er sådan en 45 graders vinkel. Med godt rødt betontegltag. Det er et tømmerhus, men det er sådan et smallere bjælker i stedet for fuldtømmer. Nu kan vi se der. Godt tag. Og selvfølgelig er der panoramavinduer i stuerne, så man kan nyde udsigten og en god stor terrasse. Kan man ikke se den hele, men kan man lige ane omridset af den der. Og det er selvfølgelig det her, det hele handler om på det her sted. Men huset er vældig godt. Det er pæn stand, trækker til lidt algerens og lidt nedvaskning. Måske en klat maling hister her, men det er småtingsafdelingen. 75 kvadratmeter beboelse i alt. Fire soveværelser, mener der var, og en stor stue i midten. Og så er der et lille tilbygget redskabsskur her til plads til blændeklipper og redskaber, og hvad der nu skal til. Her har der været tæt grænskov. Det er også grunden, den går hele vejen ud til den lille grusvej derude. Og der har man altså fældet det grænskov, der var lige bagved her, for det var som en grænmur. Man kan slet ikke se noget. Så nu har man åbnet op for at få lidt mere lys og luft ned omkring huset, og det er en virkelig god ting. Huset er bygget på plinter, som man kan se. Så alt er nemt at komme til at undersøge. Man kan se noget på filmen. Men det ser meget fornuftigt ud. Lugter frisk og tørt, og der er ikke nogen tegn på nogen problemer desangående. Der går en lille afvandingsbæk, der er grundgrænsen. Elledningen er et stykke inde på grunden. Så lige går og kigger på den. Der er vi hovedantræen. Der er fældet noget skov her bagved for nogle år siden. Så begynder at komme igen så småt. Men der er der en lille bæk, som så løber ud i søen lige derhenne. Og det er den, der er grundgrænsen, som sagt. Så følger den bare der, hele vejen ud til vejen. Udover selve hovedhuset, så er der så badeværelsehuset. Det er på de der 9,9 kvadratmeter med badeværelse i, simpelthen. Jeg har valgt at bygge det i en separat bygning uden for huset, men der er ekstra WC i hovedhuset, men der er ikke bad inde i huset, der skal man have. Men det er lavet, hvis der er en god centraler. Der er vinyl på gulv, våd rumsmaling på væggene, WC, elvarme, stor bruser, der er sådan en kant på der. Og håndvask. Og der sidder så også installation til det her. Vandvarmer, og alle installationer er lavet professionelt. Der er svensk elektriker og VVS'er, som vi kender til. Han er dygtig. Så der er ingen grund til at mistænke nogen problemer der. Der er lidt boldplads.